Velkommen til Total Makeover Extreme Extended Home Edition Special. I den her uge, der skal vi snakke med Henrik, som har en storebror med et problem. Hej, jeg hedder Henrik. Jeg vil gerne melde min storebror Simon til Extreme Makeover. Jeg synes simpelthen, at han trænger til en optur i livet. Han er suicidal, hører Justin Bieber og spiller WoW konstant. Og jeg har prøvet på at stoppe, men jeg har flere gange taget ham i at prøve på at hoppe ud for broer og diverse andre ting. Jeg håber, I kan hjælpe ham. Tak, Extreme Makeover. Ifølge det brev, som fulgte med Sorte Henriks videobesked, så bor Simon på denne højskole. Som I kan se, bor Simon rigtig hyggeligt lige herinde på den anden side af den her dør. Nu er det spændende at have det hjemme. Hvem er I? Hej, er det dig, der er Simon? Simon, vi er her i dag, fordi din lillebror, Sorte Henrik, han har indsendt en video, hvor han udtrykker bekymring for dit velvære. Ej, det er ikke en af Boobers programmer, vel? Simon, vi vil gerne hjælpe dig til at komme videre i livet. Derfor vil vi gerne tilbyde dig en Extreme Total Makeover Home Edition Special. Hvad siger du til det? Er du klar på det? Koster det penge? Betragt det som en gave. Ja, men det må jeg hellere, så jo. Ja, I må godt redde mig, hvis I kan. Jeg er bare så deprimeret lige nu. For helvede, mand, livet er så hårdt. Simon, jeg kan mærke, der er gode ting i vente for dig. Ja, så kom i gang. Nå, Simon, hvordan har du det? Mega nøjere. Er du klar på at blive totalt makeover? Jamen, jeg kan allerede mærke, at jeg er mindre deprimeret nu. Allerede. Sådan. Ja. Men Simon, jeg synes, vi skal hilse på din frisør. Ja. Så han kommer her, og det er Svende. Hej Svende. Hej, godt at se dig. Det er Simon. Det er Simon. Ja. Nej, jeg møder dig, Svende. Der er flere klip i dag. Nej, det er sikkert en ære. Er du klar til det? Yes. Jeg tror, du bliver rigtig flot. Ja. Det er kun trimmeren, du kender til. Okay. Så starter vi med at løfte den lidt op her, ikke? Så er det ikke anspændende nu. Du er i gode hænder. Ja. Svende bruger altid Osmo Essence Clay Wax. Det er det bedste. Nå Simon, Ja. nu har du fået rigtig lækkert hår og nyt skæg. Ja, jeg er bare så glad for det. Jeg er helt ny menneske. Nye mål på livet. Ja. Så er det jo bare om at benytte dig af fitnesscentrene og... Ja. Vi skulle ud og købe noget tøj til dig. Ja. Men jeg har jo allerede snydt lidt. Ja. Så nu skal du se, hvad jeg har fundet til dig. Den er færdig. En lækker farve skjorte. Den er jeg glad for. Og fremhæve din naturlige udstråling. Ja, ja. Og så er det par røde bukser, som symbolerer liv. Ja. Made in Bangladesh. Et par solbriller også. Det er jo godt nu her, når det bliver varmt. Ja. Ej. Og så en buket blomster kan du give til konen. Hun bliver glad for det. Jeg er bare så glad. Ja,
Jeg har problemer med navnet. Du er selv lidt fancy. Vi har det. Nu er jeg bare blevet så glad. Tak for det, Extreme Makeover. Hvordan synes du Simon er blevet efter hans makeover? Simon han er blevet et nyt menneske. Han er jo slet ikke den samme. I har virkelig reddet hans liv. Jeg synes, min storebror blev rigtig pæn og rigtig positiv. Ja, mange tak. Extreme Makeover.